Her i weekenden, der kan man opleve masser af fede amerikanerbiler i Mygdal, og det er Hjørring US Car Club, der for fjerde gang holder Mygdal Træf. Jeg har fået besøg af to af bestyrelsesmedlemmerne i Hjørring US Car Club, nemlig Finn Christensen og Niels Bo Høenhav. Og Niels Bo, jeg skal lige høre dig efter, hvorfor er det her træf henlagt til Mygdal? Jamen, det var fordi, at en af vores rigtig gode venner, han har en ejendom, der ligger lige bag ved Mygdal Forsamlingshus, og han har så sagt, at han vil gerne være behjælpelig med at lægge lidt mark til, vi kunne have lidt kampvogn til at stå på, og jamen, så er det jo oplagt, at det skulle være derude. Finn, hvorfor holder man sommertræf i sådan en amerikanerbilklub? Jamen, det er jo nok mest fordi, at vi skal mødes og være sammen og køre nogle gode lange ture sammen. Det er rigtig hyggeligt. Og så går snakken omkring amerikanerbiler hele weekenden? Ja, det må jeg nok sige. Der går rigtig meget snak, og så går vi ellers og hygger os. Og folk er selvfølgelig velkommen til at komme og kigge. Og så holder I garanteret også en god fest? Det er sgu ikke rundt om mig anden. Der glider nok en enkelt øl eller to ned i. Og så grillen, vi har jo lavet en kæmpe stor grill, hvor vi kan lave til 50 mand på, så det skal vi nok finde ud af. Og Niels Bo, selvom man ikke har en amerikanerbil og ikke er medlem af jeres klub, så er man velkommen til at kigge forbi derude. Ja, alle er velkommen, fordi der er mange, som måske går og har en lille drøm i maven om at få en amerikanerbil, så det vil være en fin mulighed for at komme ud og se de her biler. Og dertil kan jeg så sige, at det ligger lige bag ved Mygdal Forsamlingshus, hvis ikke man lige ved, hvor det er, så kan man finde det på noget, der hedder Holtegårdsvej. Der ligger Forsamlingshus på hjørnet af Holtegårdsvej. Men ellers gå efter lyden? Ja, og flagen. Der vil altid være sat en masse flag op, så man kan se, hvor i verden det er henne. Og der vil højst sandsynligt også være blevet sat skilt op, sådan som fører det ud til. Hvor mange medlemmer er i Hjørring US Car Club? I PT der er vi 93 medlemmer med biler, og der er cirka 110 biler plus. Der er jo flere, som har 2, 3 og 4, nogle enkelte har 5 og 6 biler, så det bliver jo til mange biler. Og det her Mygdal-træf, det er så en af jeres aktiviteter hen over året. Hvad sker der ellers? Jamen, vi laver nogle cruise, hvor så bliver lagt ud på vores hjemmeside, og vi har sådan en sms, som bliver sendt rundt til alle medlemmerne. Og så mødes vi hen over sommeren 1 eller 2 gange om ugen, typisk tirsdag eller torsdag, og når det er forsæson, så mødes vi i weekenden, fordi så bliver det for tidligt mørkt, og der er mange, der har børn, der skal hjem og i seng og sådan noget, så gør vi det typisk lørdag eller søndag, og det er både for- og eftersæson. Finn, hvorfor den her interesse for gamle amerikanerbiler? Ja, det ved jeg ikke. For mig så er det, fordi jeg er udlært mekaniker og kigger på den der Ford Mustang fra 1966. Og det har været min drømmebil, så lige siden. Og min kone har gået i skole på high school i USA, så det skulle være en Ford Mustang. Og Niels Bo, du kører Cadillac. Hvorfor? Jamen, jeg har et eller andet med, at på et tidspunkt, at 59 Cadillac, det var absolut det eneste i verden, der du. Men efter mere og mere søgen og fandt ud af, at der var faktisk rigtig mange 59, og så fandt det frem det, at den 57 Coupe de Ville, det var nok mere mig. Så det startede med at være en 57 Coupe de Ville, jeg fik fat i. Men det vil garanteret være alle mulige afskygninger af amerikanerbiler, man kan opleve her i weekenden. Jamen helt sikkert, der kommer jo alle mulige forskellige slags, ikke også? Altså lige fra små amerikanerbiler til store amerikanerbiler, så der vil være rigtig meget at se på. Vi skal lige høre lidt musik, og så vender vi tilbage med mere snak omkring det her træf. Jeg har stadigvæk besøg her i studiet på Skag FM af Finn Christensen og Niels Bo Høenhav, som begge to er medlem af bestyrelsen i Hjørring US Car Club, der her i weekenden holder Mygdal-træf. Hvor mange biler forventer I til træffet? Jamen nu er det jo sådan i år, at de lover jo noget fantastisk vejr, så det kan være fra 20 til 100. Det er vi selvfølgelig også lidt spændt på, for vi har været en lille smule uheldige de der foregående 3 år, hvor vi har holdt det, hvor vi har haft lidt regnvejr og sådan noget, så vi satser virkelig på, at der kommer mange biler i år, og der er også mange, der tilkendegiver, at de vil komme forbi og med deres biler, så jamen, vi håber selvfølgelig på, at vi kan blive 100, men bliver vi 50, så er det også fint.
Og Finn, der er garanteret nogen, der slet ikke kører deres bil ud af garagen, hvis der bare er en lille risiko for, at der kommer regn. Der er i hvert fald nogle stykker, der ikke tager deres biler ud, men jeg er en af dem, jeg kører lige om det regner. Den skal ud og luftes. Den skal have noget luft, og den skal bare bruges. Nu har vi snakket lidt om, hvad der kommer til at ske her i løbet af weekenden. Blandt andet så holder I fester og sådan noget, men I skal også ud og køre en tur. Ja, det skal så lige siges, at hvis man har lyst til at komme op eller komme ud og se de her amerikanerbiler, så vil det være en god idé at komme inden klokken 2, fordi klokken 2, så har vi planlagt en cruise, som kommer til at vare cirka 2,5 timer, og der kører vi blandt andet lidt rundt i området og kører til Hirsals og op, og vi holder op ved Fondcenter 3 kvarter cirka, og så kører vi videre derfra og så tilbage igen igennem landskabet, og der vil vi være cirka tilbage klokken 4:30. Så hvis man på et eller andet tidspunkt lørdag møder en hel masse amerikanerbiler, så er det nok dem fra Mygdal-træffet? Ja, det er næsten helt sikkert. Jeg tror, vi vil være se mange steder i løbet af weekenden rundt omkring Mygdal og Hirtshals. Og Finn, når I kører de her cruise her, så gælder det ikke om at køre hurtigt? Det er bare at tøffe lige stille af sted, 60-70 km i timen. Hvordan reagerer folk, når man kommer sådan en 40-50, måske 60 amerikanerbiler efter hinanden? Ja, hvis vi kommer til et vejkryds, så holder de tilbage og lader os alle sammen komme igennem. De fleste er flinke og vise hensyn, så vi kan følge til. Men det er noget, der løfter øjenbryn? Det er helt sikkert. Altså, der er meget forskel på det, og så komme på Mose. Nu har jeg selv kørt Harald Davidsen i mange år. Når man kommer i amerikanerbilen, så får man altid tommelfingrene op af, også når man møder motorcykler, så altid tommelfingrene op af, fordi folk, der er et eller andet med de der former på 50'er biler og 60'er biler, som gør, at folk, de kan simpelthen ikke lade være med at skal hen, og endda helst røre også, ikke også, men det ser vi selvfølgelig helst, at de ikke gør, men det er virkelig noget, der trækker folk til. Så når I holder nogle steder, så kommer der måske en masse og spørger til, hvad det er for nogle biler, I kører i? Der kommer rigtig mange mennesker og spørger på. Jeg kan huske, at jeg havde en oplevelse engang, at vi holdt i Løkken. Det var en tidligere pilot, som dengang gik på kursus i USA for at lave pilotuddannelsen. Der købte alle piloterne fra Danmark af, de købte sådan for et Mustang dengang. Så der fik du lige den historie også? Ja, så man får mange sjove oplevelser. Ja. Men jeg vil ønske jer held og lykke med træffet, og jeg synes, vi lige skal gentage, at hvis man er interesseret i at komme ud og se nogle flotte amerikanerbiler, så skal man måske gøre det lørdag formiddag. Ja, sidst på formiddagen. Mellem klokken 12 og klokken 2, der vil der nok være flest biler, eller også efter klokken 4:30, fordi der er vi kommet tilbage fra cruisen, og så er vi der alle sammen, ikke? Og så der er de fleste også kommet. Der vil højst sandsynligt også komme nogen der imellem klokken 2 og klokken 4:30, mens vi er ude at cruise, men de er jo så på pladsen, når vi kommer tilbage. Og så kan vi også lige få med, at I har også en hjemmeside. Ja, vi har en hjemmeside, der hedder hucc.dk, og der kan man gå ind og se alle bilerne. Og er der nogen, som eventuelt har lyst til at få en tur i sådan en i forbindelse med bryllup eller en konfirmation eller sådan noget, så kan det højst sandsynligt også stabes på benene. Finn og Niels Bo, tak fordi I kom, og så ses vi derude på landevejen. Det håber vi. Ja, tak for nu.